Romance af Johannes Evald. Liden Gunn, hvor vandrer som helst i kvæl, så tankefuld. Hendes hjerte var voks, hendes unge sjæl var prøvet guld. O, vogt dig, mit barn, for de falske mandfolk. Liden Gunn, hvor meder med silkens snor ved havets bred. Der hævedes bølgen, og vandet for så brat afsted. O, vogt dig, mit barn, for de falske mandfolk. Skjøn havmand sig op af havets skød, beklædt med tang. Hans øje var kærligt, hans tale var sød som harpers klang. O, vogt dig, mit barn, for de falske mandfolk. Liden Gunvor, du martrer mig dag og nat med elskovs ild. Mit hjerte vandsmægter, min sjæl er mat, o, vær dog mild. Du rækker mig kun din snehvide arm på sømands tro. Så trykker jeg den til min brændende barm, så får jeg ro. Liden Gunvor, mit bryst bag sit hårde skjæl er blødt og ømt. Trofast er mit navn, min ukunstlede sjæl foragter skrømt. Og er dig min arm til så stor behag, til trøst og ro. Skøn havmand, så skøn dig, så kom kun og tag dem begge to. Han trak hende fra den stejle bred, glad ved sin svig. Som storm var hans latter, men fiskerne græd ved Gunvors lig. O, vogt dig, mit barn, for de falske mandfolk.